Matematik C, side 62 og øvelse 2.10. Så har vi fået sådan, som man kan læse, vi ser en kegleformet isvaffel, rumfang V er en keglefins ved formen den her, hvor keglens højde, hvor H er keglens højde og R er radius i keglens cirkelformede grundflade. Husk, at 100 cm i tredje er 1 deciliter, som I kan se her. Jamen, jeg har bare opdelt radius, rumfang og højde. Jamen, første opgave, der står der, hvor mange deciliter is er der i en isvaffel med radius på 3 cm og højde på 15 cm. For at finde det, så er det rumfang, vi skal finde. Der skriver vi lige selve formlen hernede. V er lige med 1/3, jamen 1 divideret med 3 gange pi gange med 3, som er selve 3 cm her i anden. Når du kigger på den her formel, jamen så er det radius i anden her. Så ganger vi med højde, som giver 15. Det er det, som der også står her. Så får vi faktisk centimeter i tredje. Så for at få deciliter, der er vi nødt til at dividere med 100. Så vi får deciliter, så giver det faktisk 1,41 deciliter. Ja, til den næste, der skal vi finde højde i en isvaffel, der rummer 2 deciliter og har 3 cm. Så vi har faktisk noget andet informationer her, men vi kører stadigvæk den formel, som der står her. Rumfang 1 er lige med 1/3 gange pi gange radius og gange højde. Så er det en ligning, vi bare skal overføre sådan selve 1 divideret med 3. Jamen, der står gange herom, så bliver det division. Jamen, du kan se gange her, ikke? Så bliver det til division, hvis den kommer over på den anden side. Og så kommer pi også over på den anden side, som du kan se, som også kommer her. Dividerer igen. Så kommer en tredje anden del, den kommer herover, så vi kan få alene i højden til sidst. Så regner vi det bare sådan, rumfang dividerer med 1/3, dividerer med pi, og så dividerer med 3 i anden, som giver højden 21,22 cm. Så det var rumfang 200, som der skulle stå her. Centimeter i tredje. Jamen, så har vi den tredje opgave. Find radius R i en isvaffel, der rummer 2 deciliter og en højde på 15 cm. Så har vi rumfang, og vi kører stadig på den selveste formel. Og så har vi fundet ud af, at rumfang er 200, på grund af, at man ganger det med 200 for at få det centimeter, så vi kan udregne det. Og har vi kørt, sådan vi kender allerede 1/3, gange pi kender vi også, så gange radius kender vi ikke, så er vi nødt til at have den alene, så vi er nødt til at have alle ligningerne over på den anden side, så vi dividerer, fordi der står gange herovre, kommer det til division over på den anden side. Som man kan se, så står der 1/3 allerede her, så kommer der pi lidt længere ned, så kommer der 15 hernede, så står der radius i anden, så for at finde lille toren her, den der potensen, modsat af potens, så er det kvadratrod 2. Jamen, man udregner den her med kvadratrod, så giver det faktisk radius er lige med 3,57 cm. Bestem målene på en mega isvaffel, der rummer halv liter is. Jamen, halv liter is, det er 5 deciliter. Når man regner det ud til deciliter, så er vi nødt til at have det til centimeter i tredje, som giver rumfang i 500. Så er vi nødt til at finde målene på en. Jeg skal bare vælge en af det første. Så har jeg bare valgt at tage radius, som er 4. Jamen så prøver vi. Rumfang, det er stadig sådan vi kører. Den her formel kender vi 500, som er 5,5 liter is, ikke?
halv liter giver 500 cm i tredje. Jeg har lige med 1/3 gange med pi og gange med 4 i anden, så er radius i anden. Så gange højde. Så er vi nødt til at have højden alene, så lægger vi alle over lighedstegn til den næste, så det bliver det division af alle sammen, kommer h'en til at ligge alene. Så for at udregne den her, så giver det højde af lige med 29,84 cm. Det var den første 2.10 øvelse 2.10. Så øvelse 2.11. Vi ser nu en isvaffel i kegleform, men isvaffelen har desuden halvkugleformet top ovenpå keglens grundflade. Rumfang V af en kugle findes ved formel V. Det er rumfang er lige med 4/3 gange med pi og gange med radius i tredje, hvor R er kuglens radius. Ja. Sådan den første opgave står. Gør rede for rumfang og betragtet isvaffel bliver. Ja, rumfang er lige med 1/3 gange pi gange med radius i anden gange h. Og så plus 2/3 gange pi gange med radius i tredje, hvor h er vaffelen keglens højde uden den halvformede top. Ja. Men som I kan se, så er det hele kuglen, som vi ser her. Men halv kugle, der er vi nødt til at have 2/3 i stedet for. Så det er det, de har gjort. Så rumfang er en kegle plus V er kugle, men i stedet for 4/3 bruges 2/3, hvilket gør, at vi i stedet for en hel kugle regner på en halv kugle. Det er den, I gerne vil have os til at sige. Ja. Hvor mange deciliter is er der i en isvaffel med radius 3 cm og så højde på 10 cm? Så vi skal finde, hvor mange deciliter is der er i en isvaffel. Så vi bruger den her formel. Rumfang er lige med 1/3 gange med pi gange med 3 i anden, det er radius her. Og så gange med 10, som er højde. Og så plusser vi med 2/3, som er halvkugleform, og gange med pi, og så gange med 3 i tredje, fordi det er radius, som I kan se her. Ja, så det er det, vi har gjort. Vi har alle tallene klar, så rumfang giver faktisk 150,79 kubikcentimeter, som er 1,5 deciliter, når man dividerer med 100. Ja, næste opgave. Find højde H af en isvaffel, der rummer 2 deciliter, og så radius på 3 cm, så vi skal finde højde. Og vi kender allerede rumfanget. 200 er lige med. Vi kører stadigvæk efter de formler. Så det er bare 1/3 gange pi gange radius, 3 i anden, gange med h, som vi ikke kender, plus 2/3 gange pi gange radius igen i tredje, som vi ser her er formlen, ikke? Ja, så er det sådan, vi har gjort. Så er vi nødt til at flytte alle over lighedstegn, så vi kan få højden så til at stå alene, og det har vi gjort alle steder, sådan modsat. Men den her har vi lige taget fejl af, der er jeg nødt til at spørge om noget her. Jamen, næste. Bestem målen på en mega isvaffel, der rummer halv liter is. 500, det er 500, kvadrat, jeg mener kubikcentimeter. På den sådan halv liter is, ikke? Altså, de er lige med 1/3 gange pi, og vi kender ikke radius, fordi den har vi ikke taget udgangspunkt i. Vi har taget udgangspunkt i højden, som skal være 35 cm. Ja, som er her, plus 2/3 gange pi gange radius i tredje. Så vi har taget alle over på den anden side, så
Så vi kommer til at have alle radius på højre side, og det er den vi ikke kender. Så vi har plusset de to sammen, så det kommer til at give radius i femte. Så er det sådan, det kommer til at give radius i femte er lige med 13,43. Så er vi nødt til at lave 5 kvadratrod i 13,43, som giver 1,68, så radius giver 1,68. Det er ikke så stort, men det er sådan, vi har regnet os ud til. Jeg håber, det er rigtigt, og jeg håber, du har nyt og lyttet til mig. Ja.